Er du i en situation, hvor du kommer til at have betjent din takograf forkert, eller har lavet en fejlindtastning, så fanger bordet desværre. Man kan ikke ændre på indtastninger. Det du skal gøre for at være proaktiv på det, det er at lave et udprint fra din takograf. Bag den her udprint, som du laver fra takografen, der skriver du dit navn, dit førerkortnummer, hvis det ikke fremgår af printet, og selvfølgelig også dato for hændelsen, og så skriver du, hvad det er, der er sket. Det kunne fx være, at du har glemt dit førerkort i takografen hen over et weekendbil, og dermed har stået på andet arbejde i 2-3 dage. I sådan en situation kan du ikke gå ind og rette i filen, og derfor er det nødvendigt, at du laver et udprint og skriver, hvad hændelsen er. Hellere være ærlig, end at begynde at opfinde historier, for med ærlighed kommer du længst ved myndighederne. Så beskriv hændelsen, som den nøjagtigt er sket, og så kommer du også længst i din forklaring, hvis du skal blive udtrukket til en kontrol.